Hej og rigtig hjertelig velkommen her hos Snapper og hos mig. Hey Sigurd, vil du ikke fortælle en historie fra Bibelen for mig? Hey Sigurd, vil du ikke fortælle en historie fra Bibelen for mig? Er du klar til at gå i gang? For det er fuld af action! Og du bang! Jo, Snapper, jeg vil gerne fortælle en historie fra Bibelen for dig. Jeg snapper, jeg vil gerne fortælle en historie fra Bibelen for dig. Yeah. Og jeg er klar til at gå i gang, fordi I er fulde af action og tjubang. Hey Sigurd, vil du ikke fortælle en historie fra Bibelen for mig? Jo, snapper, jeg vil gerne fortælle en historie fra Bibelen for dig. Og det er tid til at gå i gang, fordi I er fulde af action og tjubang. Ej, hvor har du bare pyntet det flot op, Snapper. Ja, synes du ikke, det er rigtig pænt? Der er simpelthen bare så fint over det hele. Jeg giver lander op. Læg og det hele. Og mit lille perlehjert. Ja. Og perlekors. Ja, der er det hele. Og plyshjert og det hele. Og har du slet ikke set over på flylet? Over på flylet? Ja, over på flylet. Prøv lige at se over på flylet. Prøv lige at se en gang. Det kan jeg da godt se. Der er både kransen her, og der er julebukken, og de fine lys, og servietten, og nisserne og julekuglerne, og guirlanderne og det hele. Hvor har du bare gjort det fint, Snapper. Tak. Og jeg synes også selv, jeg har gjort det rigtig, rigtig, rigtig godt, for jeg har gjort mig så umage, og jeg hævede det hele op af kassen. Ja, det har du godt nok. Man bliver helt i julestemmen. Men Snapper, ved du egentlig godt, hvorfor det er, vi fejrer jul? Ja, det ved jeg da godt. Ved du ikke selv det? Det er da, fordi julemanden kommer på besøg. Fordi julemanden kommer på besøg. Og så skal han have gaver. Han har gaver med. Ja, det er rigtigt, og det er i hvert fald dejligt. Men det er faktisk ikke derfor, vi fejrer jul. Det, selvom det også er en rigtig god del af det. Men grund til, at vi fejrer jul, ved du, hvorfor vi gør det? Det er, fordi vi fejrer, at Jesus blev født. Det er derfor. At Jesus blev født? Ja. Nå. Jamen, ja. Hvor var det egentlig hen? For jeg tror ikke, det var inde på Rigshospitalet, dengang jeg blev født. For der så jeg ikke noget til ham. Nej, men det er rigtigt nok. Det var ikke på Rigshospitalet. Men jeg kan fortælle historien om det. Det er nemlig en af de rigtig, rigtig gode historier i Bibelen. Har du lyst til at høre den? Ja, jeg vil rigtig gerne høre den historie. Okay. Ved du, så tager jeg lige Bibelen her oppe på flylet. Skal Jesus, du bare høre. Det er nemlig det, man kalder juleevangeliet. Nå, er du klar, Snapper? Ja. Skal lige se, om jeg kan finde det rigtige kapitel. Jo, her. Da Jesus blev født. Der var engang en ung pige, som hed Maria. Hun boede i en lille by, der hed Nazaret, og hun havde en sød kæreste, som hed Josef. Josef var tømrer, og Maria var gravid. Hun skulle føde et lille barn, men det var ikke Josef, som var far til barnet. Hvem var det så? Jamen, det var meget mærkeligt, fordi det var Gud, der havde sørget for, at hun var blevet gravid, helt uden at hun havde været sammen med en mand. Det var meget specielt. Nå, Josef var lidt bekymret over, at hun var gravid, når han nu ikke han var far til barnet. Men en nat, da han lå og sov, kom der en engel i hans drøm. Englen fortalte ham, at Maria ville føde en lille dreng, og ham skulle de kalde Jesus. Josef blev meget overrasket. For det var skam ikke hver dag, der kom engle i hans drømme. Men han blev også glad, for han glædede sig meget til Maria skulle føde den lille dreng. I landet herskede der en stor kejser, og han hed Augustus. En dag fik Augustus den idé, at han ville tælle alle de mennesker, han var kejser over. Så skulle alle rejse hen til den by, hvor de var blevet født, og der skulle de tælles. Hvorfor skulle de tælles? Hvad? Ja, hvorfor skulle de tælles? Ja, det var fordi ham der kejser Augustus, han ville vide, hvor mange mennesker han var kejser over. Det var meget rart at vide. Så derfor. Og Maria og Josef, de skulle til Bethlehem. Og dengang havde man hverken opfundet bilen, eller toget, eller flyvemaskinen. Og så blev de nødt til at gå. Og det var en meget, meget lang gåtur. Især for Maria, for hun havde jo en stor, gravid mave. Men heldigvis skaffede Josef et æsel, som Maria kunne sidde på. Og så gik det straks lidt lettere. Endelig langt om længe, da det var ved at blive aften, kom de til byen Bethlehem. Men tænk en gang. Midt, mens de gik på vejen, kunne Maria mærke, at nu skulle hun altså føde. Josef løb så hurtigt han kunne ind på den nærmeste kro for at leje et værelse. Men tænk en gang, Snapper, så var det så uheldigt, at alle værelserne på hele kroen var optaget. Nej, hvad gjorde de så? Heldigvis så fik de lov til at gå om i stallen bag ved kroen. I stallen? Og der kunne Maria få lov til at føde sit barn. Og sådan gik det til,
at Maria den nat fødte sin lille dreng i en stald i Bethlehem. Hun lagde et lille tæppe omkring ham, så han ikke skulle fryse, og så lagde hun ham i en lille krybbe. Lidt uden for Bethlehem var der en mark, og på den mark var der nogle hyrder, der passede får. Alle fårene sov jo, fordi det var nat, men hyrderne holdt vagt. Pludselig skete der noget meget mærkeligt. En stor engel stod foran dem og lyste. Ah, en engel? Ja. Ah, midt på marken? Mm. Ah, den må du længere ud på landet med. Jamen, sådan var det. Det står i hvert fald her i Bibelen. Nå, de blev selvfølgelig meget forskrækket, for normalt var der kun får på deres mark og ikke engle. Men englen smilede og sagde, I skal ikke være bange. Jeg er kommet for at fortælle jer en fantastisk nyhed. Der er lige blevet født en dreng, og han skal blive jeres konge. Han er Guds søn, og han skal hedde Jesus. Prøv selv at gå til Bethlehem, så finder I ham. Han ligger i en stald i en krybbe med et tæppe omkring sig. Hmm. Hvad tror du så, de gjorde? Så? Hvad siger du? Kunne han så godt holde varmen? Det tror jeg godt. Hmm. I det samme var der en masse engle oppe i himlen, som kom frem, og de begyndte at synge. Tak, kære Gud, fordi du har sendt Jesus, og giv der må blive fred i verden hos alle dem, som tror på Gud. Det sang de. Hyrderne var så nysgerrige, at de straks tog afsted til Bethlehem for at finde det lille Jesusbarn. Og de fandt Maria og Josef i stallen, hvor det lille Jesusbarn stadig lå i krybben med det lille tæppe på. Så fortalte de Maria og Josef om englen og hvad den havde sagt. De syntes alle sammen, at det hele var meget mærkeligt, men de var også glade. Og syngende gik hyrderne tilbage til deres får. Tre meget kloge mænd var kommet vandrende hele vejen fra Østerland. De havde hørt, at en ny konge skulle blive født, og derfor tog de afsted for at finde ham. De kiggede op på stjernerne. Ved du, hvorfor de gjorde det? Nej. Jo, det ved jeg godt. Det er, fordi det er så pænt. Ja, det var pænt, men der var en grund mere. Det var fordi, at de var så kloge, at de kunne finde vej ved at kigge på stjerner. Og heldigvis havde Gud sørget for, at der lyste en meget klar stjerne lige ovenover det sted, hvor Jesus blev født. Den hed Ledestjernen, og det hed den, fordi at den kunne lede de kloge mænd derhen, hvor Jesus var blevet født. Åh, hvor smart. Så behøvede de slet ikke nogen vejskilte. Nej, det behøvede de faktisk ikke. Det er rigtigt. Se, sagde den ene af de kloge mænd. Lad os prøve at følge den stjerne der. Så finder vi nok Jesus. Og så gik de i retning af Ledestjernen. De tre kloge mænd vandrede længe, for der var langt fra Østerland til Bethlehem. Men heldigvis kunne de jo hele tiden holde øje med Ledestjernen. De blev meget glade, da de fandt stallen og det lille Jesusbarn. Og de havde også gaver med. Gaver? Hvad for nogle gaver? En racerbane? En cykel? Ej, en kravbo til sandkassen? Prøv lige at høre, de har slet ikke opfundet racerbaner og cykler dengang. Hmm? Nej, det de havde med, det var guld og andre smukke ting. Wow. Og det var smart, at Gud havde sørget for den flotte ledestjerne, for ellers så havde de kloge mænd garanteret aldrig fundet det lille Jesusbarn. Og derfor sætter vi i dag alle sammen en stjerne øverst oppe på juletræet. Så kan vi nemlig tænke på den gang Jesus blev født i Bethlehem, og Gud tændte den smukke ledestjerne på himlen ovenover. Nå, det er derfor. Det er derfor, vi sætter stjernen i træet i toppen. Mm. Så ved du det. Sådan gik det til, at Jesus blev født, og han blev ganske rigtigt også konge. Ikke sådan en konge, som går med kongekrone og bestemmer over alle andre, men en anden slags konge. Han blev konge på den måde, at han hjalp alle mennesker og gjorde en hel masse gode ting i sit liv. Han var jo Guds søn, og derfor vil han gerne hjælpe alle mennesker med at komme til at tro på Gud. Han kunne nemlig gøre syge folk raske, og han kunne hjælpe alle dem, der havde det svært. Og det kan Jesus stadig, selvom han bor oppe i himlen i dag. Derfor fejrer vi hvert år Jesus' fødselsdag, nemlig juleaften. Så nu ved du, hvorfor vi altid holder stor fest juleaften med både gaver og god mad og et flot juletræ med en stjerne i toppen. Ja, stjernen oppe i toppen. Men jeg synes altså, det var godt, at Josef og Maria de kunne komme ind altså i den der stald, selvom jeg synes måske nok, det er lidt ulækkert med alt det hø på gulvet. Det må også have været lidt mærkeligt. Ja, det tror jeg også. Men du må tænke på,
Altså sådan var det, fordi de havde jo ikke alt det der hospitalsudstyr dengang, som vi har i dag. Så måtte de bare klare sig med det, de havde. Og heldigvis så gik det jo godt med at føde Jesus, også selvom det var ude i en stald med hø og alt det der. Ja, det var godt. Mm. Skal vi have en julesang? Ja, skal vi ikke snip, snap, snuppe en julesang? Vi snip, snap, snuppe en julesang. Ja, det synes jeg, vi skal. Kom, du kan nemlig også synge med på den, hvis du har lyst. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Skal du høre, det er nemlig den sang, der hedder... Mm. Er du der, snapper? Nå, du har den her med. Jeg vil lige have min julekrybbe med. Den fine krybbe med. Ja, jeg synes, den skulle med. Det synes jeg da også. Okay, er du klar til at synge med, snapper? Ja. Yeah. Okay, du skal synge med på det der med budskabet. Skøn jomfru Maria, hun ventede en dreng. Sikke dog et glædeligt budskab. Hun fødte ham efter en rejse lang og streng. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Med Josef hun rejste afsted på æselryg. Sikke dog et glædeligt budskab. Og fødslen var nær, men med Josef var hun tryg. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Maria og Josef, de kom til Bethlehem. Sikke dog et glædeligt budskab. I krostallen var der en ydmyg plads til dem. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Barn Jesus blev født midt i stallens lune hø. Sikke dog et glædeligt budskab. Og gæster til barnet, de kom og stod i kø. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. I krybben i stallen blev Jesus barnet lagt. Sikke dog et glædeligt budskab. Og gaver til barnet fra nær og fjern blev bragt. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Hos hyrder på marken en engel viste sig. Sikke dog et glædeligt budskab. En konge er født, ledestjernen viser vejen. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Den stjerne på himlen, den lyste mild og klar. Sikke dog et glædeligt budskab. For kongen den lille, så smuk og dyrebar. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Og tre vise mænd, som på vandring var afsted. Sikke dog et glædeligt budskab. De fandt Jesus barnet og bragte gaver med. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Hurra for den konge, som på vor jord blev sat. Sikke dog en glædelig budskab. Hvor frelser som fødtes en himmelsk julenat. Sikke dog et glædeligt budskab. Halleluja. Ja. Det var godt nok rigtig, rigtig dejligt. Jeg synes altså, det var en rigtig god historie, den der med det lille bitte Jesusbarn, der blev født, når det var sødt. Ja, og nu ved du, hvorfor vi holder jul. Ja, nu ved jeg nemlig lige præcis, hvorfor vi... Og ved du hvad? Nej. Jeg kan også en masse andre julesange, for eksempel Dejlig. Det er altså dejligt, så skønt, at himlen er så blå, og et barn er født i bæltehjemmet. Nej, ikke et barn er født i bæltehjemmet. I Bethlehem. Bæltehjemmet? Nej, Bethlehem. Bæltehjemmet. Bethlehem. Det briller. Ja, det nå, men ved du hvad, Sigurd? Nu skal jeg altså lige over og ordne det sidste, og jeg mangler at pynte lidt op. Det gør du altså også. Det er nemlig rigtigt. Ha' det nu rigtig godt, og vi ses. Ja, hej. Vor far, du som er i himlene, helliget blive dit navn. Komme dit rige, ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og
os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed.